Jeg vil fortælle dig lidt om Nikolaj Frederik Severin Grundtvig. Jeg vil fortælle om Grundtvig, fordi han spiller en stor rolle i den måde, vi har skole på her i Danmark, også selv om det er lang tid siden han levede. Men for at bedre kunne forstå, hvad Grundtvig mente, er vi nødt til at vide lidt om hans liv. Grundtvig blev født i Udby i 1783, hvor han voksede op med sin mor og sin far, der var præst. Allerede som 9-årig blev Grundtvig sendt i lære hos sin fars kollega i Thyregod, hvor han skulle forberedes til latinskolen, altså det, vi kalder gymnasiet i dag. Herefter blev han sendt til Aarhus, hvor han gik i latinskole på Aarhus Katedralskole i 2 år. Da han var færdig i Aarhus, tog han til København, hvor han læste teologi, altså det er dem, der bliver præster. Da han var færdig med at læse til præst, tog han til Egeløkke, et gods på Langeland, hvor han fik arbejde som huslærer. Og det er på Egeløkke, at han begynder sine første pædagogiske tanker gennem sit arbejde for en 10-årig knægt. Efter arbejdet som huslærer tager han igen tilbage til København, og det er her, han får sin første åndelige krise og er ved at blive sindssyg. Det er også her, han skriver sin første salme, Dejlig er den himmelblå. Da hans far dør i 1813, beslutter han sig for, at han vil klare sig som digter. Han sidder i 8 år i København og læser og lærer blandt andet oldengelsk og oldnordisk. Han kalder selv den periode for sin bogormetid. Grundtvig arbejder som præst i mange år forskellige steder i landet. Han er også med til at forme folkets skole og vores grundlov. Grundtvig er den mest produktive danske forfatter. Han nåede, inden han som 89-årig i 1872 dør, at skrive ca. 1500 salmer og over 30.000 sider. Grundtvig brugte det meste af sit liv på at tænke over alverdens ting, blandt andet pædagogik, filosofi og skole. For eksempel har han sagt, mennesket er ingen abekat. Men hvad betyder det lige? Med det, der mente Grundtvig, at fordi mennesket er skabt af Gud, har det en gnist af guddommelighed i sig. Mennesket er særligt i forhold til andre dyr og kan udvikle sig og blive klogere. Den mening er helt central i Grundtvigs tanker om kirke, skole og samfund. Grundtvig har faktisk været med til at forme de tanker, din skole bygger på i dag. Det lyder da mærkeligt, men hør nu her. Grundtvig siger nemlig, at vi skal uddannes til at være mennesker og ikke til at udføre bestemt arbejde. Han ønskede, at læring og skole skulle fortsætte hele livet igennem, og måske har du hørt om det i en anden sammenhæng. Grundtvig er nemlig skaberen af både højskoler og senere efterskoler. Grundtvig ville gerne væk fra den sorte skole, hvor det handlede om udenadslære, lærerramser og strenge lærere. I stedet ønskede han en skole, hvor det ikke handlede om at få gode karakterer til en masse eksamener, men hvor det vigtige var hele tiden at blive klogere på livet. Derfor var han stor tilhænger af det, vi kalder livets skole. Grundtvig tænkte meget over dannelse og opdragelse, og de tanker kan selvfølgelig også bruges i skolen i dag, så mange år senere. Grundtvig mener, at vi alle sammen har noget guddommeligt i os alle, og derfor er vi alle gode mennesker. Og det er vigtigt at huske på i skolen, og han har faktisk også sagt, frihed for Loke, såvel som for Thor. Men det mener han faktisk, at vi skal huske på, at vores venner, men også fjender, har ret til frihed og til at sige deres mening. Sidst, men ikke mindst, mener Grundtvig, at vi er afhængige af hinanden. Kun ved at være sammen med andre, kan vi lære os selv at kende. Man finder altså ikke sig selv og finde ud af, hvem man er, ved at tage helt alene op på et højt bjerg og råbe, I'm the king of the world. Man finder ud af det ved at spejle sig i andre. Det skal vi huske på, så vi kan hjælpe hinanden. Altså, ved at spejle os selv i andre, kan vi finde ud af, hvor forskellige vi er fra hinanden, og derfor overveje, hvordan vi gerne vil være. Vi bliver altså så at sige skabt i fællesskab. Nå, nu har du hørt lidt om, hvem Grundtvig var, og hvad han tænkte. Han var altså en mand, der tænkte meget over, hvordan vi mennesker er, når vi er sammen, og om, hvordan en god skole er. Altså Grundtvig går ind for, at vi skal dannes i fællesskab og spejle os i hinanden.